Mit navn er Flemming Poulfeldt. Jeg er professor i ledelse og strategi på Copenhagen Business School. Og jeg har i mange år beskæftiget mig med strategi- og ledelsesområdet, både i teori og praksis. Hvorfor skal man abonnere og læse på håndbogen i strategi og ledelse? Det skal man, fordi håndbogen formidler viden om ledelsesmæssige problemstillinger, som er relevante for danske ledere, hvad enten de er ansat i den private sektor eller i den offentlige sektor. Og vi ved, at mange ledere har en travl hverdag, der konstant udfordres og forandres. Og derfor er det nødvendigt, at ledere løbende tanker op, får noget ny inspiration, noget ny viden, så de er i stand til at håndtere de ledelsesmæssige udfordringer, som de konstant står overfor. Og der formidler håndbogen viden om god ledelse på mange forskellige måder, i form af relevante artikler og spændende artikler, i form af praksisrelevante værktøjer og i form af eksempler for hvordan andre virksomheder og ledere har håndteret forskellige ledelsesmæssige situationer. Man kan finde mange spændende temaer. Man kan finde temaer omkring, hvordan man udvikler strategi. Man kan finde temaer omkring, hvordan man eksekverer strategi. Der er eksempler på strategiske værktøjer. Spørgsmålet om forandringsledelse optager rigtig mange ledere, og derfor har vi også en hel sektion i håndbogen, der beskæftiger sig med den problematik. Der er også spørgsmål om ledelse og lederrollen. Hvad er det, der rører sig på forskellige områder, når det handler om at udøve god ledelse? Og der kan være andre gode temaer som risikoledelse. Hvordan håndterer man forskellige risici? Man ved, at risikoledelse er kommet meget højere op på den ledelsesmæssige dagsorden, fordi de risici, som virksomheder står overfor, skal håndteres på den bedst mulige måde. Og så kan man selvfølgelig heller ikke fortænke, at området globalisering er også en del af ledelseshåndbogen. Man kan ikke lave en ledelseshåndbog i 2013, uden at have spørgsmål omkring de globale ledelsesudfordringer med. Så det er en række af de artikelområder, som vi har taget med i håndbogen.